Hej, mit navn er Bent. Jeg går på N9 AU-uddannelsen i økonomi og ressourcestyring. Jeg har praktikant her i NI. Det har jeg været i 1,5 år, og jeg tager 2 år i skole og praktik. Jeg har været på flere afdelinger i økonomiafdelingen. Jeg var i debitor, kreditor, og lige nu sidder jeg i finans. I debitor, der har jeg haft noget med fakturaindlæsning og PS-betalinger. Kreditor, der har jeg haft også fakturaindlæsninger og kreditorafstemninger og Ubisoft fakturer. I finans, der har vi meget med afstemning af kontoer. Så har jeg også haft nogle koblingsopgaver der fra skolen af, som skal laves her på arbejde, som også er materiale fra arbejde. Og der har jeg lavet med organisation, statistik og erhvervsøkonomi. Skole og praktik spiller godt sammen. Vi plejer at få nogle koblingsopgaver, og der har Emil været rigtig god til at give mig materiale til det opgave, jeg skal lave. Og min kontaktperson har været rigtig dygtig til at spørge mig, at det jeg lærer i skolen er det samme, som jeg arbejder med her i hun går meget op i, at den uddannelse, jeg læser til, og også det, jeg laver her i praktikstedet. Og det føles rigtig dejligt, når det er sådan der. Som praktikant her i NI, der har haft tæt samarbejde med andre kollegaer og har haft en selvstændig opgave, jeg skulle lave. Og de har haft tiltro til mig, til at jeg kan løse dem selv. Og det har selvfølgelig givet nogle udfordringer, men det har jeg lært meget af. Man skal være klar på, at man skal rejse tit mellem skole og praktik. Det giver selvfølgelig nogle personlige udfordringer, når man hele tiden rejser igennem 2 år. Men I gør, hvad de kan for at hjælpe en igennem.